I Danmark nu er det tid til sammenhold. Det er tid til Dannebrog og øl. Som dengang Costa Valder fik en rolle i Game of Thrones uden at dø. Så lad os hylde Danmarks fedeste sport, nemlig vores kvindefodboldlandshold, som faktisk vinder, for de spiller godt. De er Beyoncé med en bold. De kan score mål og løfte landet op. De synger højt i kor og laver mic drop. De synger. Vi har nakket dem, og det bliver vi ved med. Vi Danmarks vinder, dem der vinder uanset tid og sted. De viser fanen rundt på banen, mens vi råber kom så Danmark, kom så. Ja, kom så Danmark, kom så. Vi er et lille land, og nu ser vi få. Vi er rigeligt. Det er en diskussion, jeg lige vil lade stå og hænge i luften som en ond fis. Men er der noget, vi vil have mere af, så er det kvindekamp på tv med røde strømper som i gamle dage. En metafor, selv tak for det. Men er der noget, vi ikke kan kalde fake news, så er det, at vi stiller med det stærkeste crew. Vi har nakket dem, og det bliver vi ved med. Vi Danmarks vinder, dem der vinder uanset tid og sted. Vi viser fanen rundt på banen, mens vi råber kom så Danmark, kom så. Ja, kom så Danmark, kom så. Min plan var klar, at jeg skulle have et C-stykke med. Det lykkedes ikke, så her kommer mit armkød.